Hej igen. Så er der jo ikke så lang tid til eksamen. Men det skal du faktisk ikke tænke på, fordi eksamen for dig i den situation, du er i nu, er en helt anden end fra i sin tid, da du tog din uddannelse. Da du tog din uddannelse, der sad der en masse mennesker, som godt var klar over, at du ikke rigtig, hvad kan man sige, det var meget abstrakt for dig. Det er det ikke i dag. Så når jeg siger, at det er nemmere i dag, så er det simpelthen fordi, i dag er du på en arbejdsplads, du er i et job, eller du er i en situation, hvor du har arbejdet med selve rejsebranchen. Og det, der er vigtigt for os nu, det er egentlig stadig det samme, som i sin tid, bare med den forskel, at nu er det dig, der har al den viden, som vi gerne vil vide noget om. Så derfor så bliver eksamen for dig faktisk meget nemt, for det er faktisk dig, der er specialisten i det tilfælde her. Det vil sige, jeg har fortalt dig om en masse teorier og ting og sager, og allerede nu begynder jeg at få de første problemformuleringer ind på de 2 sider papir der. Problemformuleringer, som fortæller lidt om nogle oplevelser, du havde på et tidspunkt, da du arbejdede med en opgave. Og du tænkte, det her, det var godt nok hårdt, og du anede ikke, at du skulle stille op med dem, og det endte i en situation, du egentlig ikke synes var optimal. Der var måske en bedre løsning. Nu har vi så været sammen nogle gange her online og alt muligt, og du har fået en masse værktøjer. Og flere af jer har opdaget, at de værktøjer kunne have reddet den situation, eller de værktøjer kunne have forbedret situationen i hvert fald. Der er både folk, der skriver om, hvordan at en analyse af kulturen måske kunne have gjort, at tingene passer bedre sammen, når 2 forskellige virksomheder bliver sat sammen. Der kan være nogen, der går ind og skriver om, at de decideret sagde, at de formåede ikke at fastholde mig. Jeg kom ikke tilbage til den følgende sæson, eller lignende. Der er mange forskellige ting at sige. Og flere af jer har så været reflektere over, hvad det er, vi har snakket om, og så sagt, at det skyldes jo faktisk, at de kære ledere, vi havde, eller jeg selv som leder, ikke havde de værktøjer her. De værktøjer, som gør, at jeg kunne have givet dem det feedback, der skulle til. Så jeg håber, du sådan egentlig bare, at vi sidder vældig nysgerrige. Du skriver lige en 2-siders ting om baggrunden for, hvad det er, der handler om det her, og hvad du godt kunne tænke dig at snakke om, og hvad din, skal vi kalde det en problemformulering, altså et problem, der skulle løses, hvordan det kunne løses med nogle af de værktøjer, som vi har snakket om her. Så når du kommer ind til os, så er vi ganske nysgerrige. Og så kan det godt være, at der kommer ekstra spørgsmål til os, og siger, jamen, det er jo interessant det der. Var der nogle andre værktøjer, du også kunne synes skulle have været interessant at bruge i den sammenhæng der, som måske også kunne have flyttet på det? Nu kan vi godt se, at du har fokuseret på et værktøj her, men jeg er da sikker på, at du havde vurderet det ud fra nogle flere forskellige værktøjer. Og så kan det godt være, at du fortæller om noget andet også, eller en anden situation, hvor du også kunne have brugt noget. Vi lærer alle sammen noget af det, men mest vigtigt, vi ser dig bruge, det vi kalder applied science, eller altså vi ser dig bruge det, du har lært i praksis, at du kommer med eksempel på, hvordan det kunne have været anvendt. Og så er vi alle meget glade, for så ved vi, at det kommer til at ske. Så jeg håber, det giver mening for dig, at eksamen bliver meget afslappet oplevelse for dig faktisk. Vi pludrer sammen i 15 minutter. Det kan godt være, at du lige bruger de første 5 minutter, måske mere. Det var alt efter, hvor interessant din case er. Så fortæller du lidt om, hvad du ville have gjort, eller hvad du kunne gøre. Og eventuelt også, altså, hvad fik dig til at overveje det her? Hvorfor var det, du synes, det pludselig var vigtigt at gå i gang med at bearbejde det her? Og hvad kunne følgerne af det have været, ikke? Eller hvad kunne man sådan sige, hvad ville have ændret sig i virksomheden bagefter, hvis vi havde brugt det værktøj, som der var på banen her. Nogle af jer går ind og bruger både 2 og 3 værktøjer, kan jeg se. Det er jo helt fint, fordi de siger, at der er flere af dem, der spiller sammen. Det er en del af en større helhed, så der er nok også nogle andre ting, jeg kunne have brugt, eller nogle ting, jeg synes, det skulle jeg have vidst noget af inden. Det havde været så meget nemmere for mig. Men det er selvfølgelig også vigtigt, at du gør dig nogle refleksioner om, og det må du gerne fortælle om til eksamen. Hvad må det ville have betydet for os bagefter i virksomheden? Vil det have ændret noget ved os? Vil vi have haft en bedre økonomi? Eller vil vi have haft en bedre mulighed for at forandre os? Eller vil vi have haft en bedre mulighed for at modtage vores gæster? Eller hvad det nu er. Men vi er meget nysgerrige, for det er faktisk dig, der er gennem erfaring. Du har det rigtig nemt under den eksamen her. Det er ikke eksamen som i de gamle dage, som du husker den med at læse udenad og huske at sige, nej, jeg klarer det andre, hvad det er. Det er os, der er nysgerrige. Vi vil gerne høre, er der nogle af de værktøjer, der var interessante for dig? Hvordan kunne du have brugt dem? Eller rent faktisk skal jeg fortælle, at jeg lige har kørt eksamen med en flok sælgere i noget, vi kalder for erhvervspsykologi. De gik faktisk ind, mens vi kørte det her, altså mens vi kørte forløbet, der gik de faktisk ind og begyndte at bruge dem på deres kunder og sagde, du godeste, vores forandring. Altså, vores forandring er stor, vores omsætning begynder pludselig at blive hængende, det bliver nemmere at køre indsalg, og en hel masse sådan ting, hvor man siger, havde jeg bare vidst det her for længe siden, så havde vi haft det så meget nemmere med vores kunder.
Jeg håber, det giver et mening for dig også, at det er os, der er nysgerrige efter at høre, hvad må der skete. Måske er der nogle af de ting, at du ubevidst allerede har begyndt at bruge. Det er ikke godt at vide. Det kan også være, at du har brugt dem på dine kolleger i stedet for. Det skal jeg ikke komme klog på. Men også scenarier omkring, hvad kunne have været brugt på dig, som har givet mere mening på dig i din hverdag. For det er faktisk meget vigtigt, at medarbejdere også lærer lederværktøjerne. På den måde, så kan de både bære over med deres ledere og forstå, at de gør, hvad de kan, men de måske ikke har værktøjerne til det. Eller endnu bedre, i hvert fald i stand til at sige, jeg kunne have normaliseret den her situation ved at have gjort sådan, eller brugt de værktøjer. Jeg håber, det giver mening for dig. Vi er meget spændt. Sensor er jeg. Sensor, husk på, sensor er i øvrigt på din side. Sensor sidder og sørger for, at jeg ikke kører dig i sænk, at jeg ikke stiller dig for mange intrigante spørgsmål, eller jeg ikke forlader lederemnet og begynder at snakke om nogle helt andre ting. Han passer på dig. Det er sådan set en hun, jeg ved ikke, hvem det er endnu, vil passe på dig. Så det er sensors opgave i den sammenhæng der. Så du er i gode hænder, men jeg er nu heller ikke interesseret i at køre dig i sænk. Jeg er interesseret i at lære af dig. Jeg vil gerne lære, hvad det er, måden du ville gøre det her på, hvad det er, der er interesseret i dig ud af det her. Og det finder jeg ud af, når vi kommer til eksamen. Så det er en proces for os alle sammen. Jeg glæder mig til at se dig. Hej så længe.